Hvad fik dig til at tage action, og sådan at du kunne hjælpe dig af med din diabetes? Jamen, det var fordi, jeg begyndte at få nogle flere symptomer af ondt i, skal jeg til at sige, med hjertet og sådan forskellige ting, som gjorde, at nu var det nu, der skulle gøres noget. Ja. Det var det, der gjorde, at jeg tog action. Hvilke betydning har det givet dig? Er jeg startet på det? Mm. Jamen, det har givet den betydning, at jeg har fået det bedre, mine tal er blevet meget pænere. Jeg havde fået en kolesterolpille, den er jeg kommet af med igen. Så det betyder faktisk rigtig meget for mit ve og vel i min hverdag. Hvor længe har du været i gang? 2 måneder, vel? Ja, 2 måneder. Hvilke konsekvenser vil det have givet dig, hvis du ikke, altså på lange bane, hvilke konsekvenser vil det have givet dig, hvis du ikke har gået i gang med det her? Jamen, så har jeg jo fået flere komplikationer, som man kan kunne styres. Det er jeg helt sikker på. Så. Hvad er dine mål? Ja, mine mål, det er at blive medicinfri og komme ned i vægt. Så vægten får. Jeg bliver ikke åletynd, men bare det, den kommer ned, så alle de små signaler, kroppen giver, de er væk. Har din familie kunnet være forskel på dig som person, efter du startede på den her nye livsstil, og det der med, at nu vil du altså gøre noget godt for dig selv? Har de givet udtryk for, om de har kunnet mærke noget? Ja, det synes jeg. Kan du prøve at forklare det? Jamen, det er fordi, nogle af de gener, jeg har haft før, de er jo væk. Ja. Så jeg er jo også selv gladere og har lyst til flere ting end før. Har det givet dig mere energi i hverdagen, mere overskud? Ja, det synes jeg. Ja. Hvad er det præcis, tror du, der har gjort, at du får det her, både det fysiske overskud, men også det mentale overskud? Hvad er det for nogle tiltag, du helt konkret har gjort der? Jamen, foruden at jeg har taget vitaminer og mineraler, så har jeg også gjort det, at jeg spiser flere grøntsager. Og tænker over, hvilke typer kød jeg også spiser. Jeg undgår svinekød også, og det har faktisk også været ret godt at have undgået. Ja. Og så alt det der hvide brød, lysebrød, det har også givet en stor effekt. Omkring det mentale, hvordan holder du din motivation op? Ja, jeg mediterer, samtidig med at jeg også bruger meget at spørge mine engle. Ja. Det bruger jeg rigtig meget. Ja. Hvis du nu skulle give 3 råd til andre diabetikere, type 2 diabetikere, som egentlig gerne vil gøre noget godt for dem selv, men har svært ved ligesom at komme i gang, hvilke 3 råd vil du give dem? Altså, realiteten går med små skridt frem, men samtidig også ændre små ting, altså, og så tro på, at det man gør er godt for en. Mm. Og så søge hjælp. Ja. Hvor er du om et år? Det er det sidste spørgsmål. Hvor er du om et år, Helle? Der er medicin på det. Det er helt sikkert på. Og en kilo tunge, letter hedder det, ikke tunge, letter. Ja. Det er helt sikkert. Ja. Så bare det, at du tænker tanken, det er... Ja, det absolut. Det er at komme ind i en god rytme, også motionsmæssigt. Og i stedet for at dunke mig oven i hovedet, jamen så at køre på det rigtige måde. Tusind tak, Helle, for at du vil dele din råd og din historie med alle andre. Og så vil jeg bare ønske dig held og lykke fremover.